Hej YouTube, det er mig igen, Pablo. Jeg vil bare lige sige... Hvad i alverden var det? Det må I undskylde, jeg havde lidt knas på forbindelsen. Jeg vil bare sige, at der er 5 dage til, at den næste Pokémon-video kommer ud. Håber I vil se med. Og ved du hvad? Husk at have sagt, at jo flere likes vi får på videoen, så får min fætter, der er sjovt nok også hedder Pablo, en masse godbidder. Hov, hvem har du aftalt det med? Og hvem er du egentlig? Jeg er Pablo. Jeg er en rumhund. Og jeg har overtaget din kanal, så folk kan komme ind og se, hvad der er, der foregår. Og du kan ikke gøre noget ved det. Jeg har da dine fætter, jeg kan snakke med. Så jeg håber da, at du har en god forklaring på det. Nå. Men jeg synes da stadig, vi skal sige en like, en godbid til fætter Pablo. Så han også får noget godt. Og så husk, der er 5 dage til den næste Pokémon-video kommer ud. Vi ses. Hej.